Chris Skovgaard, Thomas Kjær er nu i gang med disciplinen, som hedder loading race, og det er 130 kilo, der skal på et podium, der står 10 meter væk, og der er en runden, lynende vej fart på de her to unge mænd. Husk på, at Chris Skovgaard her er debuteret altså i Jyllands stærkeste mand i år. Det var simpelthen hans debut i stærkmandssammenhæng, og nu er han simpelthen med her med Danmarks stærkeste mand. Så er reglen altså, at Sandsæk skal blive vigtig på bordet. Det betyder, at Chris skal lige have fat i den på den anden side og få den lagt på plads. Thomas Kjær, han kører bare derudad, og jeg garanterer, at han får endnu mere speed i fødderne på de her unge. Hvis ellers de også får noget opbakning ude fra jer, kære publikum.